jeg vil give jer en lille opdatering på, hvad der nu her er sket med mit græs, efter jeg kørte det over med havetraktoren. Jamen, som I kan se, det har regnet rigtig meget her på de sidste dage. Det ved jeg ikke, om det har gjort hjemme ved jer. Det kommer nok an på, hvor I bor henne. Men ja, som I kan se, har det regnet rigtig meget. Og det har faktisk også resulteret i, at jeg er begyndt at mugne sådan-agtigt. Og det er jo rigtig, rigtig godt, fordi min plan er med det her, at det skal blive en form for ensilage-agtigt noget. Og så nok bare blive til jord til sidst. Men det er sådan et lille eksperiment, jeg har gang i. Men det tænkte jeg bare lige, jeg vil fortælle jer om, at det ser altså simpelthen sådan her ud nu. Men tusind tak, fordi I gad at se med. Tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Vi ses i næste video. Husk at smide et like, hvis I kunne lide hvad jeg laver. Og husk at abonnere. Og husk, det bliver altså kun vildere herfra. Hej hej.